Vi vil samle virksomheder og iværksættere i en samlet platform, hvor begge parter kan finde mulige samarbejdspartnere, der har samme interesser og problemstillinger. Vores idé bygger på problemet omkring, at mange iværksættere og virksomheder arbejder med samme problemer og idéer, men på grund af manglende kontakt og netværk konkurrerer de mere frem for at udnytte hinandens kompetencer og hjælpe hinanden videre i deres proces. Vi vil lave en app, der løser dette problem. Det her er John, og han er iværksætter. John har nogle kompetencer inden for IT og hjemmesider, og han ønsker at starte en webshop med fashion på nettet. Desværre har John begrænset viden om tøj og fashion, og derfor søger han en partner. Det her er Lasse. Han har en idé. Lasse har en idé om at starte en hjemmeside, der forhandler tøj. Efter 3 år i en tøjbutik beslutter Lasse sig derfor at starte sin egen virksomhed. En webshop, der sælger tøj. Lasse ved ikke noget om hjemmesider og IT, og han søger derfor også en partner. Lasse starter derfor et projekt inde på appen Team Me Up, hvor han forklarer om sin idé angående webshoppen samt hans kompetencer inden for tøj og fashion. Dette ser John, som netop søger en partner med Lasses kompetencer, og derfor anmoder han om at deltage i Lasses projekt. Lasse læser om John på hans profil og ser, at han besidder de kompetencer, som Lasse mangler. Lasse accepterer derfor Johns anmodning om at deltage i projektet, hvorefter det bliver muligt for dem at chatte sammen. De begynder at chatte sammen og finder hurtigt ud af, at de er et godt match. 2 uger efter går projektet i luften, og det bliver en kæmpe succes. Med denne platform skaber vi kontakt mellem virksomhederne og giver dem mulighed for at lave en konkurrent om til en samarbejdspartner. Bedre samarbejde mellem virksomheder og iværksættere.